Når vi skal anvende et varet gennemsnit til at beregne varelagets ultimaværdi, skal vi til udgangspunkt i et gennemsnitspris per styk. Og der har vi brug for at vide, hvor meget er den samlede kostpris. Den er 198 millioner, som I kan se her. Så den starter med at kopiere ned. Så vil vi gerne vide, hvor mange er der egentlig købt i alt. Det kan vi se her. Så det kopierer vi også ned. Og når vi har kostprisen i alt, og vi har den indkøbte mængde i styk, kan vi regne en gennemsnitsværdi ud per styk. Så vi tager de 198 millioner og dividerer med de 43.000. Det giver 4.605. Og som vi kan se nu, har den nu regnet ud, hvad varelagets værdi er. Og det gør den ved, at den tager varelagets stykværdi og ganger med antallet på varelageret, som det er ultimo, nemlig 8.000. Så det giver en samlet varelagerværdi på 36.837.209 som et varet gennemsnit.